Hvad så der, mand? Velkommen til Alice TV. Vi skal ud på gaden i dag, ikke? Og snakke med de der danskere der. Det er deres højtidelighed i julen, du ved. Så vi skal ud og snakke med sådan forskellige danskere, sådan noget shababs og sådan noget, ikke? Dagens tema i dag, det er, hvordan man laver danske damer, du ved. Så vi skal rundt og spørge alle mulige shababs og alle mulige danske unger, hvordan man bedst laver damer, du ved, ikke? Godt, ja. Videre til Danmark nu. Ja. Vi er ude. Hvad fuck lå I på, mand? Hvad med at kigge sådan der på mig? Halla vel, mand. Så du det, mand? Jeg sagde bare lige hype for arabisk, du ved. Sådan, ordentligt fint, du. Altså, jeg så lige en af mine venner, ikke? Han hedder Klinge, ikke? Til efternavn. Sammen med 2 shabab. Jeg har lavet en af dem, du ved. Sådan halv, du ved. Har du ikke fået Klinge den? Hold lige kæft dig, så Lahadin. Vi skal ikke tale om sådan noget på tv. Kan I høre, mand? Det er ordentlig musik, det her. Ikke sådan noget Daily Dark og sådan noget UAK. Hvad fuck er det? Det her skal være på alle de der klubber i Danmark. Sådan noget rigtig rappermusik. Du ved, så kan vi danse til det og sådan noget. Finde nogle shababs og danse med, ikke? Sådan. Ude i byen og sådan noget. Hej, hvad så der, mand? Vi skal finde nogle shababs, så skal vi finde nogle shababs. Hvad fuck er det, du siger så, Lahadin? Din fucking kameramand, lad være med at tale til mig. Det er mig, der på tv. Er det dig måske? Nej, vel? Nej. Hvad fuck laver ham? Han står sgu da stor. Undskyld, jeg spørger ham. Kom. Undskyld, må jeg spørge dig noget? Når vi laver et interview. Hun er fra Rødkors. Jeg vil gerne høre, hvordan man laver bedste damer. Hvad er et godt squat-træk? Det er akavet. Hvordan skulle jeg squat? Nej, hvad hvis jeg bare kysser dig nu? Ville det være godt? Nej, er det dårligt? Ja. Okay. Sig lige noget til hende, det er noget sødt. Sig noget sødt. Der er på tv, Sig noget sødt til hende. Hold din hende. kæft, så Lahadin. Fuck ham, der han er dum ham der, ikke? Hvad hedder du? Sofie. Ha' en god dag. I lige måde. Vi ses, mand. Filmer du? Salam alaikum. Hvad hedder du? Taler du ikke dansk? Nej, okay. Har du en god dag? God dag. Vil du have en smøg? Jeg vil ikke have en smøg. Masalam habibi. Det er guld, mand. Det er den ægte gulddreng. Gulddreng har ikke en skid. Nej, det er tjener, det der. Ordentlig dejlige shababs herinde der. Det er tjener. Undskyld, min ven. Undskyld, have en god dag. Ja, lige måde. Salam alaikum, habibi. Det er et godt trick til, hvordan man laver damer. Hvordan man laver damer? Ja. Hvad går? Ham der ved alt om det, jeg kan godt se det på ham. Hold din kæft, så Lahadin. Hvad er det der? Der er der på tv, eller hvad? Hold din kæft. Undskyld. Hvad hedder du? Salam alaikum. Salam alaikum. Okay, du er ordentlig dansker sådan noget. Nej, vil du tilbage til damer? Hvad? Vil du tilbage til Vi er tilbage. Okay, vi går tilbage til damer? Vi går tilbage til Vi er damer. tilbage. Du hørte godt, hvad der var, han sagde, der var hold sådan din et kæft, så spørgsmål. Lahadin. Er det dig, der er på tv, eller hvad? Fucking danske svin. Kom. Så jeg tænker, det handler lidt om at have noget selvtillid. Ja. Damer kan godt lide dig med selvtillid. Så hvis jeg bare går over... Hvis du var en dame, jeg bare gik over og kysse dig, vil du være selvtillid? Nej, det er lidt for meget. Så får du rejse af, så? Ja, så står jeg mig igen. Der hvor jeg kommer fra sæsonen. Ja, normalt. Ja. Det handler om at have selvtillid. Det handler om at styre på, hvad man ved. Og sådan. Altså ikke være overlegen, men sådan... Virke som om man har styr på, hvad man vil. Okay, hallo gris. Kom lige med en lighter. Jeg skal tænde en smøg. Du skal bare komme derover, du skal... Ja, må jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Du er sådan også pakket ligesom mig, ikke? Ja. Hvordan kan det være, du taler så godt dansk? Mig? Ja. Det er hele tiden sammen med mig. Jamen, jeg er også hele tiden omringet af sådan nogle danskere, men mashallah, habibi. Meget godt. Okay, tak, dreng. Ha' en god dag. Ja, vi spiller. Ses. Ved du hvad? Deres fish er så våde, jeg lige var glide. De drømmer bare på hele gaden, mand. Filmer du nu? Ja. Godt. Okay, hvad hedder I? Hej, Natasha. Salam alaikum. Salam alaikum. Kom nu, stille nogle de spørgsmål. Hold din kæft, Salahadin. Det er mig, der er på tv. Så er du de gamle hammer, dem der. Du skal spørge nogle damer. Habibti. Ordentlig shababs og sådan noget.